Et billede siger mere end 1000 ord. En video viser mere end 1000 billeder. Med dine billeder er det nemt at lave en boligvideo på kun få minutter. På hjemmesiden kan du på ingen tid lave en boligvideo med dansk tale, tilpasset netop din bolig. Velkommen til det nybyggede længehus på 180 kvadratmeter. Huset byder på mange spændende detaljer og et helt unikt lysindfald gennem ekstra høje glaspartier.